Det har regnet i dag. Det har faktisk regnet meget kraftigt. Vores vandløb er gået over. Vores fliser de er under vand i øjeblikket. Tidligere på dagen, der har græsset her også været under vand. Der har jeg været på arbejde imens, så jeg har af god grund ikke kunne tage billeder af det. Men man kan se her, der ligger stadigvæk vand her oppe i fliserne. Det har været op over her, og det har været halvvejs op af sandkassen. Man kan sådan lige ane den strive der på siden af den. Der har vandet været op. Og vandet er stadigvæk op over fliserne hernede. Ja. Ja, der er masser af vand, hva' Noah? Ja, det er der. Ja, vi har en trillebør fuld vand. Og ja, der er så også noget vand i den der. Ja, der ligger også lidt vand hernede ved vores ishus. Ja, ja, masser af vand. Ja. Og se, der ligger en træbjælk. Hvordan delen er den havnet der? Det var et godt spørgsmål.